Jeppe og Nick er bedste venner, og de næste, der skal på scenen. Hvor er det fantastisk. De er varmet fuldstændig op, når han er klar. Der er 3 dommerne med. Hvad skal man bage? Der skal helst. Godt nok har vi ikke siddet her uendelig lang tid, men derfor kan man godt kede sig allerede på forhånd. Og jeg vil sige, at på baggrund af hvad jeg foran mig her, der keder jeg mig allerede frygteligt. I har stået derhjemme og tænkt, lad mig tage en rød hat på. Og hvis du tager en rød hat på, så tager jeg en høj sort hat på. Men jeg glæder mig allerede til voteringen. Lad mig sige det på den måde. Kom i gang, drenge, og spil ikke min tid mere.